velkommen til denne her video. I dag skal jeg simpelthen afsløre, hvad min fugl hedder. Jeg glæder mig mega meget. Så ja, nu vil jeg simpelthen afsløre det. Jeg glæder mig sygt meget. Jeg er sådan lidt nervøs, fordi at nu har jeg jo holdt det hemmeligt. Jeg har faktisk kommet til at sige det i ret mange af vores videoer. Men ja, hun skal hedde Lady. Hun hedder altså Lady, hende her, min fugl. Så der kommer lige nogle clips, og så filmer jeg også hende, fordi man skal jo kunne se, hvem hun er. Her er min fugl. Som sagt, hun hedder Lady, så det er et mega flot navn. Grunden til, at jeg simpelthen valgte Lady, jeg synes, hun lignede en lady. Jeg havde først tænkt, at hun skulle hedde noget med blue, fordi jeg vidste, at den skulle være blue eller blå, og det ville jeg rigtig gerne have, så det var også selv mig, der bestemte det. Altså undulater, de larmer jo. Altså det kan man jo ikke gøre for, fordi som I kan se, det er et ret stort bur faktisk. Men fugle, de larmer jo. Og det kan man jo ikke gøre for, fordi at de er jo bare glade, de snakker jo bare, og det er mega hyggeligt. Og jeg synes altså, det kan godt være, at man har en anden mening, men jeg synes altså, det er mega hyggeligt at sidde og lytte på, at hun piper, som hun gør nu. Jeg filmer lige nogle klip til mig. Så ja, jeg elsker min fugl. Altså hun betyder mega meget for mig. Hvis der ikke er nogen, der ved det... Nå, forstår du, at stiger på mig? Bagefter skal jeg lige vise, at jeg siger hej til hende. Men vi putter altså sådan et tæppe over hende, når hun skal sove. Det skal man jo. Det er de her blevet hustæppe. Fordi at de holder sig vågen hele natten, og så står de og piper, fordi de jo tror, at det stadig er morgen. Og når de så ikke kan se noget, så tror jeg, at de skal sove. Så siger vi godnat, når jeg skal sove. Og så sover vi sammen, og hun er pivstille. Hun er faktisk en af de dygtigste fugle, jeg kender. Jeg har mødt mange undulater andre steder og sådan noget. Men hun er pivstille, når jeg sover. Og om morgenen bliver hun heller ikke særlig meget. Klokken 10-11 stykker begynder hun at pipe rigtig meget, eller snakke rigtig meget. Og hun kalder også meget på mig. Hun laver sådan nogle høje skrig, sådan nogle lange skrig, der tager måske sådan 5 sekunder-agtigt, hvor hun gør sådan, altså jeg kan høre, at jeg skal komme herop. Og jeg er rigtig meget på min værelse, hvilket er meget godt, fordi jeg skal jo være meget sammen med hende. Og hun blafrer meget med vingerne. Hun er faktisk blevet tam, men vi skal lige gøre hende ekstra tam, fordi vi har faktisk ikke, vi har haft hende ud en gang, men det problem vi har, det er altså, vi har sådan et her gardin, hvis man kan se, det der gardin deroppe. Og lige så snart hun flyver ud af buret, så flyver hun direkte op i det der gardin, og vi kan ikke få hende ned, fordi vores loft er så højt oppe, at vi simpelthen ikke kan få hende ned. Og så skal vi hente en stiger og alt muligt, og det er mega besværligt. Så, og vi vil heller ikke gøre hende for skræmmende, fordi så hvis vi så kaster et tæppe over hende, så sådan, nej, nu bliver hun jo endnu, ja. Så derfor har vi egentlig stillet hende herop. Vi startede med at stille hende herop, men der fandt vi ud af, at jeg kan jo ikke nå hende uden stol, og min bamsesæk står også hernede, så jeg kan ikke helt komme forbi med stolen. Men så prøvede jeg at stille hende ned ved mit gulv herover ved mit skrivebord, for der bruger jeg det meget, eller ja. Det synes jeg var meget godt. Der kunne jeg nå hende, men hun blev meget hurtigt bange, fordi man jo går med de nogle helt normale trin. Og når hun er nede, så kan hun jo mærke dem under sit bur. Og det stresser hende. Så derfor fik vi at vide, at dem, jeg har fået dem af, hende gratis af. Hun sagde, at det skal helst stå ovenover, for der kan de ikke mærke bevægelserne nede på jorden. Så jeg prøver lige at hente en stol, og så gå op på den, og så kan I se hende meget tydeligere. Den der. Altså, hvis I ikke allerede har set det, så griser de meget. Vi har faktisk lige støvsuget, men man skal maks støvsuge hver anden dag, eller helst hver dag, fordi at så kommer der alt muligt snavs ned på gulvet, som I kan se måske lidt her, og heroppe på kanten. Og det er et ret stort bur, altså for eksempel andre, der har en fugl, er et lidt mindre bur. Men jeg skal have 2 fugle, og den er så ikke kommet endnu, men jeg skal have 2 fugle, så der skal også være plads til en legevand herinde. Og det er ret godt med et stort bord til hende, og hun er rigtig glad for det her bord.
Så skat. Kom, skat. Og jeg har lært hende at lave cirkus. Jeg har filmet det nogle gange bare til mig selv, men hun kan ikke jeg kan simpelthen ikke få hende til at lave tricksene på video, hvilket er ret irriterende. Men jeg skal have lært hende at komme hen til mig, og jeg har også lært hende at snakke en lille smule. Jeg har lært hende at sige hej. Hvad den hedder? Hailey er smuk og sådan noget, men hun er ikke så højlydt. Hun er mere sådan, hej. Sådan meget lav. Men altså hun siger det sådan nærmest aldrig. Hun siger det på pip-pip-sprog. Men jeg skal have lært hende at sige det rigtigt. Men hun har ikke helt lært det endnu. Hvad? Og som sagt, hun er en blå undulat. Og hun er en engelsk undulat faktisk blandet med australsk. Og derfor er hun også lidt... Hun forstår det bedre, hvis man taler engelsk. Derfor taler jeg også ret tit engelsk til hende. Sådan, my name is Hailey. I'm lady og sådan noget. Altså, så hun forstår mig bedre. Hun kan også godt forstå dansk, for nu sidder jeg jo på mit skrivebord og snakker med mine venner og sådan noget. Det er forskelligt og leger. Så derfor kan hun også høre, at jeg snakker. Og det tror jeg, der har hjulpet lidt med, at hun kan høre den danske stemme. Men jeg tror ikke helt, altså jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne sætte et kamera ind til jer, til Lady. Men jeg ved ikke helt, om hun tør det, fordi hun har aldrig sådan helt set min telefon før. Hun kigger også lidt underligt på mig lige nu. Som I kan høre, hun piper ikke særlig meget. Men i stedet flyver hun meget rundt. Altså, hun elsker det her bur, og hun har alle de der ting. Hun er så glad nogle gange, som det der, at hun kommer til at vælge sine ting ned. Fordi vi har sådan en lille stige, der hele tiden flyver ned, når jeg sover. Fordi hun jo sådan vågner, at jeg går ned og tisser eller et eller andet. Så bliver hun jo bange, og hun vil gerne meget helst have, at jeg bliver heroppe. Når jeg sover, hun begynder at pippe voldsomt meget, hvis jeg begynder at gå ned af om natten. Men om aftenen gør det ikke noget. Der er hun sådan faldet til ro. Men så ja, nu prøver jeg lige at stikke min hånd ind til hende. Men hun er vant til, at man skal kunne åbne lågen, uden hun flyver direkte ud. Det kan jeg godt. Wow, der rykkede jeg hendes bur. Se, men hun er en virkelig smuk undulat. Jeg er rigtig glad for hende. Som I kan se, hun har meget beskidt på sin næben. Det kan vi ikke fjerne, men det er lidt underligt. Men hun er altså blå med gul hår. Jeg synes, hun er mega, mega flot. Og hun har de der flotte mønstre bag ryggen. Og så har hun sådan en lille legedem, sådan en kugle, hvor der er sådan en lille krasseting, har sådan en kæde. Og så er der en masse af dem der, hvor hun faktisk også er skidt lidt på. Hun er en værd skydemester. Altså prøv lige at se det her. Det er jo det fugle gør. De har lov til at skide og alt muligt, men hun skyder virkelig meget. Og hun spiser mad og korn og alt det der. Hun spiser slik. Slik er sådan nogle her. Jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder, men de ser sådan her. Får det her med. Men de ser sådan her. Jeg har også spist lidt af den her. Den her. Det er sådan nogle havre et eller andet. Det er deres slik, og det krummer rigtig meget, når hun spiser den ned der. Men vi skal starte. Wow, skat. Kom, skat. Hej, skatte. Se, hun er meget voldsom, når hun flyver rundt. Men det er bare fordi, hun skal have opmærksomhed, det er det. Se, den der lille stien sidder ikke engang godt på. Jeg tror lige, jeg skal ind og rette den. Jeg rettede den lidt. Det er egentlig meningen, at den skal sidde på begge kroge, men jeg har fundet ud af, at den sidder faktisk bedre, end den er på en krog. Der er også sådan en klokke på. Ja, og så har hun også sådan en lille pind, hun kan gå på herhen til sådan en lille skrabesten. Den er blevet brugt rigtig meget, men som sagt, den er ikke tydelig, når hun har brugt den. Men man kan ligesom se, at hun er skrabet meget lige der. Vi har købt 3 til hende og lavet brugt de 2. Men så det er altså min fugl. Jeg håber, I synes, det var dejligt og skønt at høre, hvad hun hed. Endelig på tide, at jeg nu sagde det. Vi havde glemt det, fordi at jeg simpelthen havde styr på at møde hende. Og altså, jeg fandt på navnet ret hurtigt, så nu vil jeg lige sige på
jeg fandt altså på navnet ret hurtigt. Det var en af de navne, jeg kom til hurtigt som muligt. Jeg fandt også på 4 andre navne, tror jeg, men det passede bare rigtig godt til hende. Jeg synes, det var ærgerligt, men jeg synes bare, Blueberry og Blue, det synes jeg faktisk, og Bluey, jeg synes faktisk ikke, det passer til hende. Så Lady blev det navn. Jeg ville hellere måske kalde hende Lady, hvis hun var lille, men jeg skulle også have en tyk gul fugl, men den gad jeg ikke at have. Vixen Bixen, den gad jeg ikke at have. Den var sød nok, den ville min mor have vælget, men den her er faktisk kun 0 år, fordi at jeg har haft den i nogle måneder nu, men den er også ret ny, så den er stadig baby. Men den er ved at blive stor, ikke Lady? Så ja. Lady, jeg kan godt se, nu begynder hun at pige mig. Jeg har noget med ørerne, så derfor gør det ret ondt, derfor så holder jeg hende ro meget af tiden, fordi at jeg skal ikke have hende, når jeg sidder heroppe, og hun så begynder at pipe virkelig meget, for mine ører, de går direkte igennem her, så det går direkte igennem mig. Det er så ubehageligt, så ja, det var altså alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, så tak fordi I så med. Giv os et ordentligt like, og abonner os lige på kanalen. Vi ses næste gang. Peace out. Jeg håber, I kunne lide den her video, og nu jeg endelig sagde, hvad den hed.